altså inden for emnet kosmologi, så er det jo interessant med disse stjerner. Vi lever i et univers, hvor der er 200-300 milliarder galakser med hver cirka 200-300 milliarder stjerner. Der følger også planeter rundt om stjernerne. Men hvad sker der egentlig inde i en stjerne? Ifølge bogen De Dynamiske Stjerner, så siges en stjerne at eksistere i en tilstand af hydrostatisk ligevægt. Der er altså en ligevægt mellem et strålingstryk, og så, lad mig lige prøve at tegne den der. Hvis vi siger, det er en stjerne, så har vi først og fremmest tyngdekraften, der presser stjernen sammen. Husk på, at hvis man har tilstrækkeligt mange hydrogenatomer til stede i universet i en klump eller en sky, så vil tyngdekraften komme til at presse sammen. Den nyeste forskning siger dog, at der skal også mørk stof i området, altså der skal også mørk stof til for at skabe stjernen. Uden mørk stof i den følge den nyeste forskning kan stjerner ikke skabes, fordi der er simpelthen tyngdekraften ikke stor nok til at få presset skyen sammen til at skabe en stjerne. Men hvis vi forestiller, at der har været nok mørk stof til stede i området til at en stjerne kan beskyde og dannes ved at brint presser sig sammen på grund af tyngdekraften, så stiger temperaturen på grund af friktion. Det er det samme. Altså, nu er temperaturen i min håndflade omkring 25 grader. Så jeg gør sådan her, så er lige pludselig op på 30 grader i løbet af få sekunder. Altså på grund af friktionskræfter, så skabes og stiger temperaturen også. Så når tyngdekraften presser hydrogen sammen, så på grund af friktion, så stiger temperaturen. Og når temperaturen er op på flere millioner grader, så begynder der en fusionsproces. Brint bliver til helium, hvis resultat ser ud som fire protoner bliver til helium 4, plus to positroner, plus to neutrinoer, plus to gammaer. Sådan der. Det er slutresultatet. Og man kan se massen, at det der faktisk sker, at massen på venstre side er lidt større end massen på højre side. Så der er altså noget masse, der er gået tabt. Det lader sig om til energi i form af kinetisk energi af de der produkter der. Det er tyngdekraften der, men den energi, der så skabes der, blandt andet på grund af de to gamle der, men også neutrinoerne flyver væk, og de der bevæger sig hurtigt også, og de der bevæger sig hurtigt, så skabes der altså et strålingstryk ud af os. Så der er en balance mellem kræfterne. Det hedder hydrostatisk ligevægt, det er stjernens indre. Hvad sker der i øvrigt, når sådan en positron rammer en elektron inde i stjernen? Husk, en stjernes total elektrisk energi 0. Der er lige meget minus og plus med hensyn til ladning. Men inde i stjernernes indre, så støder E minus sammen med E plus. Og så skabes der to energirige gamle fotoner. Og på grund af Compton-spredning, så vil de der gamle fotoner, når de støder ind i for eksempel elektronen, hvis vi har en elektron derinde i stjernen, og der kommer en gamma der rammer, så vil elektronen modtage noget energi, og den der gamma vil blive sendt afsted i en anden retning med en længere bølgelængde. Det er Compton-spredning. Det tager cirka 1 million år for en gamma foton, selvom den bevæger sig med lysets hastighed, at nå fra stjernens indre ud til dens overflade, fordi det er zigzag-bevægelse. Og når den så når ud til stjernens overflade, så er den ikke længere en gamma med kort bølgelængde og meget energi. Så er den simpelthen bare blevet til måske en grøn foton med en bølgelængde på 532 nanometer, der så forlader stjernens overflade og rammer os i øjnene, når vi står og kigger på solen eller en solnedgang. Så de to fotoner der, de mister altså så meget energi på vej ud mod overfladen, at når de så endelig sendes afsted fra stjernens overflade, så er det ikke længere i form af gamma, så er det enten i form af infrarødt lys, eller som er varmestråling, eller i form af synlig lys, eller måske i form af UV-stråling. Ja. Men altså som sagt, fusionsprocesser i stjernernes indre, man kan opfatte en stjerne som en grundstoffabrik. Grundstofferne til og med jern skabes i stjernernes indre ved fusionsprocesser. De tungere grundstoffer, dem tungere end jern, så må man vente med, at stjernen eksploderer en supernova. Det gør den, hvis den er tungere end 1,44 solmasse, så vil den eksplodere en supernova. Og så skabes de tungere grundstoffer ved neutronindfangning efterfulgt af beta-minus-anfald. Det var lidt om stjernernes indre.
og kosmologi. Og så en anden ting. Man kan også få noget at vide om stjernernes indre ved at studere de stående lydbølger i stjernernes indre. Det hedder seismologi og en helt ny videnskab. Det er ikke bare studiet af lydbølger fra vores egen sol. Også at man i Hubble-teleskopet, Kepler-teleskopet, studerer lidt lydbølger fra andre stjerner også. Men på den måde, at man i virkeligheden betragter lyset og prøver at fortolke tilbage til, hvad det egentlig var for noget lyd, der foretaget en lys, lige på den måde. Men det er ekstra guf i forhold til det her video der. Hydrostatisk ligevægt. Læs mere bogen De Dynamiske Stjerner. Og som lige siger til sidst, at en computerstjerne, det er bare en simulering af en rigtig stjerne. Der er faktisk fine overensstemmelser mellem computerstjerner og det, man observerer i laboratoriet. Det må nu klokken kvart om